20. august var der aktivitet på Bøgeskov Strand. Her skulle 5. klasse sammen med deres svømmelærer og instruktør hoppe i vandet, iført snorkel og våddragt. Og her skulle de så ud og opleve den verden af plante- og dyreliv, der findes under overfladen. Det her det er tredje omgang, hvor vi går i vandet sammen med vores to havsvømmeinstruktører. Og lidt ligesom de to tidligere gange, så handler det jo primært om, at de får en oplevelse af, at det her det er sikkert og trygt at gøre. Instruktøren de giver dem nogle fif til, hvordan vi markerer området, blandt andet hvordan vi sikrer, at det ikke bliver for dybt, og at vandforholdene og bundforholdene er sådan til at håndtere, så det ikke bliver for dybt for dem og for farligt. Og så får de nogle øvelser omkring noget livredning og hvordan man henter børn ind, eller voksne ind for den sags skyld, hvis det skulle være, man er ved stranden. Så handler det også om, at de får, kan man sige, nogle oplevelser af bunden. Jeg tror, nu her om lidt, så vil nogle af dem, eleverne tage snorkler og briller på, fordi så skal de også følge med i, hvad sker der rent faktisk nede på bunden. Er der noget liv? Er der nogle planter? Er der nogle dyr? Osv. I står på Bøgeskov Strand. Hvorfor ikke i skole? Fordi at vi har en anderledes undervisning i havet. Eller sådan, vi skal havsvømme. Det er da ikke noget, der står på skoleskemaet, eller er det? Nej, det er det ikke. Hvad er det, I skal helt præcis derude? Vi skal blive tryg ved at være ude i havet. Vil du kalde dig sidde og lave matematik? Jo. Ej, det er rigtig sjovt at være i havet og svømme og, ja, sådan noget, og lære om havet. Ja. I kunne jo også godt have haft et traditionelt skoleskema, men det er noget med på jeres skole, der bruger I meget tid i naturen også. Ja. Hvad har I ellers prøvet indtil nu? Vi har også... Vi er tit nede ved stranden og sådan noget. Ja. Trondes. Ja. Hvad synes du om, at I river skoleskemaet i stykker, og så tager I ud og dykker? Jeg synes, det er meget fedt. Jeg synes nogle gange, at det kan være lidt kedeligt bare at sidde ved sit bord og lave lektier. Jeg synes, det er meget spændende, at man skal ud og prøve noget, der er sjovere. Så når I kommer tilbage på skolen og har haft sådan en oplevelse, giver det også noget for fællesskabet? Får man nye venner af det her, eller bliver man tættere med nogle af de andre veninder? Man bliver meget tætte, fordi man bliver sat i sådan forskellige grupper, og så skal man lave alt muligt, man ikke er vant til, så man bliver sådan meget, ja, tætte. Ja. Er det nemmere at snakke med folk, når man skal gøre det? Ja. Så nu springer I lige straks i vandet. Hvad glæder du dig allermest til? Ja, det er nok bare at komme ud i vandet og lave alt muligt spændende sammen med ens klasse. Og når I hopper i vand, så er det noget, man kan kigge under havoverfladen, er det ikke rigtigt? Jo. Har I fået at vide, hvad der kan være under havoverfladen? Altså, der kan være alt muligt. Der kan være krabber, og der er små søstjerner, og der er også nogle små fladfiske. I har jo ikke skoleuniform på, kan man sige. Hvad er det for noget tøj, I har på? Vi har våddragter på, og så har vi badesko og badehatte, og så har vi fået snorkel og dykkerbriller. Ja. Men man kan jo sige, at termometer siger jo ikke mere end 17-18 grader, at bliver det her ikke koldt? Jo, men våddragten gør også noget på det, fordi sådan, det er meget varmt at have en våddragt på, så når man kommer ned i vandet, så gør den noget, så det ikke er så koldt. Men det ser virkelig lidt koldt. Bjarne, der står jo egentlig normalvis matematik... Hjemkundskab, det hedder det ikke i dag, men så er der i hvert fald alle mulige andre dansk på skoleskemaet. Men i dag er der jo I taget til stranden med en skoleklasse fra Bøgeskov Skole. Ja. Hvorfor hulen det i skoletiden? Jamen det er jo for, at skolen ligger, hvor den gør. Den ligger jo meget tæt på vand. Og det der med at komme ud og opleve naturen, hvor man kan føle, og man kan røre, og den der helhedsoplevelse med kroppen, skaber bare noget... Jeg tror i den grad lyst til læring, men også en oplevelse, og dermed også en bedre både forståelse, og måske det der med, at man husker bedre bagefter også. Så det giver i den grad mening. Men det er jo det er noget atypisk i forhold til et generelt skoleskema. Hvorfor er det, man gør det her? Jamen det er jo netop for det her med at gøre noget andet. Altså hvorfor altid skal have svømmeundervisning ind i en hal? Hvorfor ikke tage de børn med ud, som rent faktisk skal have svømmeundervisning, ud til det miljø, hvor de rent faktisk bor i? Og her har vi jo, her hvor vi er i dag i Bøgeskov Strand, jo som en fantastisk strand til at kunne afprøve de ting. Og gøre den meget klogere på, hvad der er nede i vandet. Børn er jo iklædt
våddragter. Du er selv i en våddragt. Hvad skal være planen i dag? Jamen planen er den, at vi har nogle eksterne folk på, der hjælper os med at tilrettelægge det her, for ligesom vi skal blive bedre på os fremadrettet til at kan udføre den her form for undervisning. Så det vi skal, er, at vi skal ned på stranden, og så skal vi jo dele os ind i nogle grupper, og så viser de simpelthen nogle øvelser omkring det at være ude i vandet. Og meget handler om i det her at være tryg. Altså man skal være tryg ved at komme ud i havmiljøet, og det er det, vi forsøger at gøre de første gange, vi er i vandet, og så kobler vi efterhånden mere og mere på. Og så forhåbentlig kan vi på et tidspunkt se, at der rent faktisk kommer børn hernede til stranden også, og synes, at det er fedt at bade i hav, for det er det. Man skal bare turde våde, man skal kende de risici, der er ved at befærde sig i havmiljø. Og det er også noget af det, der er rigtig vigtigt i den her proces. Man skal føle sig tryg, man skal vide, hvad man skal være opmærksom på i forhold til at gå i havvand. Og så skal man ellers bare have en rigtig, rigtig god oplevelse. Vi snakker med nogle af børnene, der egentlig er klar til at hoppe i vand, og de nævner en anden ting. De nævner det sociale og det at skulle snakke med andre. De føler, at deres venskaber bliver bredere med nogle flere fra klassen, fordi de bliver sat i nogle situationer, hvor de får en små succesoplevelse. Kan du genkende det? Jeg tror da bestemt, at hvis vi tager en generelt gennemsnitlig klasse, jamen, så er der nogen, der er rigtig gode boglige, og så er der måske også rigtig mange, der er gode praktikere. Så i den forbindelse, der den der kobling med, at dem, der måske er mere praktikere, de kan få et helt andet status ved at komme ud i vandet og vise, at de rent faktisk måske også kan noget, som de ikke så måske kan til de boglige fag. Det er jo også en gave at få med i den her sammenhæng, så jeg tror egentlig, det er derfor, de siger, at det kan noget andet, end det vi er vant til. Fordi det stiller op til nogle andre kompetencer i det her forum. Nu hopper I vandet straks. Hvad skal I se derud? Jamen, lige nu svømmer der en sæl rundt derude, så det er jo også det, der er umiddelbart. Hvad er der? Hvad er der lige? Okay, der er en sæl, så skal vi bruge lidt tid på at snakke om den selvfølgelig. Men ellers, så når vi har snorkelmasken på, så skal vi jo opleve, hvad er der på havbunden. Vi skal fange en krab og nogle søstjerner og se, om vi kan finde nogle rejer. Og så på de to andre stationer, de skal ud i, jamen, så handler det meget om den der selve vandaktiviteten. Det at være tryg i vandmiljø. Hvad er det, altså det der med at springe ud fra et bord ud i noget vand, ud i havmiljø. Altså det er jo sådan noget, vi skal simpelthen sørge for, at de bliver trygge i at færdes i det her havmiljø. Så det er det, vi giver dem også i dag. Vi har gjort det to gange nu, det her det er tredje gang, og vi har en fjerde gang også her på. Bund og grund så handler det jo om, at de skal få kendskab til deres eget strand og lokalområde. De får glæde ved at gå herned, og at de kan man sige gør det på en respektfuld måde, så de også forstår at værne om naturen og passe på den osv. Inden eleverne kom på, og 5. klasse kom på, så havde vi en kursusdag, hvor de her to havinstruktører kaldte os sammen. Vores to lærere, Siska og Morten, og vores naturvejleder Bjarne og jeg. Vi gik i vandet med våddragter og snorkel osv. Og der fik vi, kan man sige, en smagsprøve på, hvad det er, vi skulle præsentere vores børn for. Og det var både ude i vandet og det her, som jeg siger med, at man tydeligt markerer og har gjort et forarbejde omkring, hvor er det, vi går i vandet henne. Fordi det er jo, altså, Bøgeskov Strand er alligevel halvlang, så vi skulle lige sikre, at vi gik ud det rigtige sted, hvor det er til at håndtere for børnene, når vi kom til dem. Og så lavede vi også en masse gode øvelser i forhold til, hvordan man kan holde varmen. Fordi selvom vi er i august, og det er sommer nu, så kan det jo godt være halvkoldt, når man har været i vand med en våddragt. Og man står heroppe, og vinden den blæser lidt. Så der fik vi rigtig mange gode fif til, hvordan man kan holde varmen kørende ved at være i fysisk aktivitet, og det kan godt foregå herinde på land, men det kan også være, at man simpelthen løber en tur ud i vandet, hvor man virkelig skal bruge nogle kræfter for at løbe en strækning. Det kan også være, at det prøvede vi, og det var sådan en sjov ny ting, at have et plenummøde, hvor vi lå i en rundkreds med hovederne mod hinanden på maven her, og så fandt vi et spot, hvor sandet var tørt, og så lagde vi os der og snakkede omkring de næste aktiviteter,
Og det gjorde vi, mens vi kunne mærke, hvordan varmen den trængte fra sandet op igennem våddragten og gjorde vores kroppe varme igen. Så vi fik ligesom et godt indsigt i, hvad er det for et program, som børnene skulle igennem, og vi blev enige om, hvordan gør vi det fra gang til gang. Så det var også for mig en god oplevelse at være med, så man ligesom er sikker på, at det her det holder, og det er sikkert og det er trygt for alle parter. Hun så den bred, den der klap der, og handen den er smallere. Lige se, om der er en anden. Så der er en hand og en hund. Ja, lad os prøve at se den her, hvordan den ser ud. Der er en krabbe derovre. Kan I se, den er spids? Åh, den er hand. Det er en wow, det er meget fint. I kan prøve at se det her oppe på. Prøv at lægge mærke til, hvad den trekant der, og så den her lidt brede klap. Så prøv at komme med op. Der er en hand. Nå, Maria, nu har vi været i vandet en lille time. Hvordan har det været? Det har været virkelig sjovt. Også lidt koldere, end hvad det plejer. Hvad har I lavet i dag? Vi har leget lidt med livredderringene. Så har vi prøvet at redde hinanden, og så har vi leget med et stort bord, og så har vi også snorklet. Hvordan er det at svømme i havet i stedet for en svømmehal? Det er virkelig sjovt. Og der er så meget liv på havbunden. Så det er noget, du vil også kunne finde på at gøre i din fritid her efter skole, hvis det nu var lidt bedre vejr? Ja, bestemt. Men må ikke, Maria, nu må du også hellere komme ind i en varm sauna. Var det ikke en god idé? Jo. Har I gjort erfaringer for de første to gange i forhold til, kunne drive det her videre? Ja, det har vi. Altså den erfaring, vi har, er jo, at jeg har heller ikke gjort det før, og lærerne fra Bøgeskov Skole har heller ikke gjort det før. Så vi suger jo til os fra de der erfarne mennesker, vi har jo booket til at vise os, hvordan vi gør med de unge mennesker her. Så den erfaring tager vi jo med tilbage og skal føre ud i livet faktisk næste år. Og det er jo nytænkning i forhold til at drage det her ind i undervisningen. Hvordan er det at være en af frontfigurerne for at være med til det her og udvikle det? Og ved du hvad, ja, hvis jeg nu kigger på min Naturpark Lillepal kasket på, så er det jo simpelthen guld værd. Fordi det, der er ude i vandet i havmiljøet, kan jo være pokkersvært at formidle og gøre fedt. Og den her måde, at vi kan komme ud i vandet og gøre det fedt, og de kan mærke, de kan fornemme, de kan opleve, det bliver bare en helt anden oplevelse, og så kan vi jo meget nemmere også fortælle om hele den her Naturpark Lillebælt, når børn har en forforståelse af, jamen bare inde på lavvand, der er der noget vildt, masser af liv, som vi kan fortælle om, så den del behøver vi jo ikke at gøre igen. Så som naturparkmand, der er jo ovenud lykkelig, og vi kan få brugt vores udstyr og snorkelsejler, og vi kan selv komme ud i vandet også og give den der store oplevelse, som det er. Så hvad siger din mavefornemmelse? Jamen det er super fedt, det er det. Vi har jo kæmpe opbakning fra fællesrådet her også, fordi godt nok har vi fået penge til friluftsrådet til våddragter, men vi har simpelthen manglet de sidste penge til at hyre de her kursister, og der er fællesforeningen her fra Bøgeskov at gå ind og understøtte med økonomi. Så det er jo ikke blot et skoleprojekt, det er et helt lokalområdesprojekt, og det kan noget. Det er bare fedt, så der er kæmpe opbakning, selvom vi kommer ned med alt udstyr, men der er bare stillet op. I må gerne være her. I er meget velkomne. Så det er jo bare mega fedt.